Vi bliver ved efterårsferiens sysler, for en gruppe studerende har brugt ferien på at få styr på et fælles projekt. De har dog tilsidesat studierne lidt, og i stedet har fokus på dans, musik og komik, som de snart vil underholde hele Aalborg med. I et lokale oven på studenterhuset ligger forskellige udklædningsgenstande legnet op. En politiuniform, en plastikblomst, en kuffert, en paryk og sko af alverdens slags er blandt de rekvisitter, som de medvirkende i Aalborg Studenterrevy skal bruge. I efterårsferien har en flok frivillige studerende lagt studierne på hylden for at være klar til premieren fredag. Vores teaterforening den består hovedsageligt af frivillige studerende fra forskellige studieretninger, så det er ikke kun folk fra universitetet, det kan også fra pædagoguddannelsen eller fra andre seminarer rundt om i Aalborg. Så vi er sådan en broget flok, hvis man kan sige det på den måde. Så det er for alle og enhver, og det eneste ligesom krav, man skal opfylde, det er, at man bare vil Aalborg Studenterrevy det bedste. Revyen har eksisteret siden 1984 og skrives og fremføres af de studerende. I år består holdet af 14 skuespillere, 2 teknikere, 4 musikere og 4 instruktører. Og de lærer hinanden ret godt at kende undervejs. Man kommer til at møde folk og få nye venner, som man normalt ikke ville gøre, hvis man bare gik på sit normale uddannelsessted. Så der møder man nye mennesker og får nye og dejlige venskaber. Overskriften i år er kendsgerninger i børnehøjde. Og revyen, som for nylig vandt en pris ved årets revyfestival, som er DM for amatørrevyer, har lagt sig i selen for at gøre det så godt som muligt. Det bliver en revy med meget højt tempo og masser af komik og sjov og nogle lidt skæve vinkler på, hvordan virkeligheden måske ser ud, og hvad det vil sige at være voksen i dag, hvor vi måske nogle gange glemmer at lege lidt en gang imellem. Så vi prøver at se det hele fra børneværelset i den her omgang. Så det håber vi bliver rigtig sjovt, og måske også en lille smule spydigt. Det er jo for børnene og fulde folk, vi skal høre sandheden. Men inden premieren skal der dog lige styr på det sidste. De enkelte scener er øvet, men nu skal det sættes sammen til en helhed, og overgangene skal på plads. Og Kasper Keller Petersen ser frem til fredag aften, når det virkelig gælder. Jeg glæder mig allermest til, når vi er færdige med den aller sidste sang, og vi bukker, og vi så kan høre, om publikum de kunne lide det eller ej, og det får vi så at vide med deres bifald. Aalborg Studenterrevy spiller på Studenterhuset frem til den 25. oktober.